Nå, men så er der video til lykkegivning. Vi tager lige bordet rundt, bare lige hurtigt. Der bom, det bom, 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 bom. Altså velogen. Og der. Stort tillykke i dag den august 11. Den 11. Bryllup. Stor oplevelse i Botanisk Have. Det var flot. Og en rigtig lækker frokost på Peder Oxe. Stort tillykke fra Thor. Hej så, stort tillykke. Jeg er sindssygt glad for, at I har fundet sammen, og håber, at I altid vil være sammen. Og tusind tak for en dejlig frokost og en dejlig dag. Ja, og jeg vil jo sige, at det er også, hvis, ja, det er også, at hvis de 10 år, som vi ikke har været gift, har været så sjove og så dejlige og så hvordan kan det så hvordan ikke kan det så ikke blive de næste 10 år og mange flere? Hvor har du det ret i det? Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Og dig. Hej. Skal du ikke sige noget mere? Vil du være sammen med mig? Skal du ikke sige noget? Hej far Annette. Jeg vil bare gerne sige tillykke med dagen, og jeg er så glad for, at I har fundet sammen. Og til Annette specielt, så ved du, at du altid har haft en stor plads i mit liv, fordi jeg har kendt dig, siden jeg var så lille. Og vi har oplevet så mange ting, hvis Mary og Laura og Mary før. og hygget og alt muligt. Fordi jeg var så lille, så jeg stadig boede hjemme. Og til far, så elsker jeg dig. Jeg elsker jer begge to. Jeg håber altid, I vil være sammen. Så tak for i dag. Så banker. Ja, der var... Hej. Det er så stivligt. Og jeg er kun trukket i. Jeg synes, du har været 10 personer. Det er totalt stivligt. Nej, stop lige. Så. Hej far Annette. Jeg vil bare sige tak for en stor oplevelse i Botanisk Have. Og så vil jeg selvfølgelig sige tillykke med jeres bryllup i dag den 11. august 2012. Og så vil jeg sige, som jeg også skrev i brevet, at jeg er så glad for, at det var lige jer to, der fandt hinanden. Fordi meget bedre match, det skal man lede længe efter. Og I er gode for hinanden, og I er gode ved os. Og det virker som om, at I giver hinanden en masse overskud til at være rigtig gode sammen som familie. Og så vil jeg sige tak for den måde, I er bedsteforældre for hende her. Nej, og så vil jeg sige tak for en helt vidunderlig lækker middag. Mums. Og vi har ikke kun spist dessert. Det har været så lækkert. Og så vil jeg sige, at jeg håber, det kun er starten på et langt liv for jer. Og så glæder vi os til mange oplevelser sammen fremover også. Og Billy, han spiser... Du må simpelthen ikke kunne tolke. Der sidder simpelthen for mange mennesker. Så kigger vi lige ind i en syre. Nej, og så er I mere. Og så er vi færdige.